Jo, altså, der har hun her, så skal vi spille et spil, som hedder In Strength, Akt 1. Og det her spil, det er et Half-Life 2 mod. Men jeg mener ikke, at man er nødt til at have Half-Life 2, før at kunne have det, men jeg er ikke sikker. Men I kan kigge link ned i beskrivelsen, fordi det er jo gratis og lovligt at downloade på Steam af. Så hvis vi tjekker den ud, så er det helt klart med, at I prøver det at spille også. Så ja. Jeg starter helt fra begyndelsen af. Og jeg har allerede spillet det hele igennem, så... Det er faktisk et rimelig fedt spil. Jeg gennemførte det på cirka 2 timer, hvor jeg... prøvede at udforske lidt rundt omkring, og fik faktisk en achievement for at... og få fat i de der solvand fra... solvandsmaskinerne af. Men ja... Det var bare random. Men ellers så er det et fint spil faktisk. Meget flot lavet, som er baseret på Half-Life 2 jo. Så vi kender jo alle til Half-Life 2, så... Jeg vil helt klart anbefale det, hvis I kunne lide Half-Life 2. Det her spil i hvert fald. Og det er jo gratis, så hvorfor ikke? Og det er også en fin historie, faktisk. Men det er det kun akt 1, så... Og jeg skal også sige, at, akt 2... jeg ved ikke, hvornår den kommer ud. Men der findes sikkert akt 2, fordi der er i hvert fald sluttet. På akt 1, og så kunne man se, at den kunne fortsætte, så... Yes. Hello? If anyone can hear this, my name is Jonathan Darrell, and I need help. These things, they've taken over the island. Anyone, please, I have supplies, but... This is an automated message from ARK Corporation. There has been a safety breach. Mandatory curfew is in effect. Wow. Holy damn. Wow. Hvad? Jeg vil gå fremad. Okay. Men i hvert fald, man kan se, at det er meget... Når der hedder Half-Life 2 Mechanics. Så... Og jeg ved ikke, om jeg faktisk skal trykke A. Jeg prøvede ikke at trykke A. Men i hvert fald, det er en rimelig fedt spil, og det er flot lavet, selv med mine low graphics, jeg har. Som man kan se, så ser det rimelig fedt ud. Man kan kommunikere med forskellige objekter, sådan kaste med dem, hvis man vil det. Hvad? Så smadrer vi der. Eller, nej, det skal vi ikke gøre. Vi skal bruge en mursten eller en eller anden art. Kan vi ikke det? Kan vi tage den her? Så bare... Du. Eller er den åben? Nej, det er den ikke. What? What the hell? Okay, nu prøver vi den her sidst. What? Nå, okay, whatever. Nå, vi skal herop. Jeg har glemt alt om. Fordi der er der murbrokker. Det er der. Der er murbrokker. Det gør. Væk med. Og så er det, vi tager den her. Og skub ned. Dunk. Og så smadrer vi dig. Hvad der? Goddammit! Flyt dig nu! Så steg, flyt dig. Sådan der. Også. Nå, vi ved det ikke engang. Sådan der! Et fyrtårn. Så skal vi gå ind hernede. Skal vi smadre den? Ja. Skal vi. Prøv lige den her. Så smadrer den med. Lalalala. Lad os lige tage den med. For en sikkerheds skyld. Bam. Lalalala. Så er det åbner vi døren. Ups. Sådan der. Lad os lige tage den med. Jeg tror jeg vil kalde ham... Boxy. Boxy. Kom. Det var en kort, hvad skal man kalde det? Makkerskab. Men så tager vi bare chair med. Gode gamle chair. PewDiePie spiller det altid med chair. Oh ja. Hvordan har du chair? Jeg har det fint. Hvordan går det? Hvad der? Så der Lighthouse Decommissioned. The Lighthouse Situated in Return. Okay, nu skal jeg ikke læse det hele øjeblik op. Men lad os bare sige det sådan, at det her sted, det er forladt. Lol, nice cat. Det er stedet forladt, så derfor var der også den her besked med, at der var en security breach
for Arquip Corporation ting der. Og det finder vi meget mere ud af omkring, hvad det egentlig handler om. Men ja, og så tager vi chair med. Jeg tror, jeg vil kalde den stol. Hvad skal vi kalde den? Jeg ved ikke engang, hvad vi skal kalde den her. Stol. Nå, vi kan komme derind. Så tager vi den her. Og vi kan lige løbe her, det er nok lettere. Jump. Jumping all around. Jumping, moving all around. Tap, turn around. Okay, men egentlig... hvad sker der? Sådan der. Kan man bunny hop med det her? Come on up. Yeah, so I ran into a what? Bit of trouble. Excuse the mess. That was your boat, wasn't it? Okay. I didn't expect to. Nah, I'm the guy who's like. Let's get inside. That's some interesting parking, by the way. I'm John. John Darrell. Yo, John Darrell. Nå, skal vi ind? Okay, fint. I don't trust him. Det vender vi med, senere. Sorry, you had to crash here of all places. The island is overrun. I've been working on fixing a radio, and I had it, but that's when this happened. I was attacked after I managed to get a message out, but a company called ARC are blocking all communications with a damn curfew message. What the hell? Okay. Look, take my gun. I don't need it anymore. You'll need to make your own way, though. Go out of the back door. It'll take you to a river. Follow the river to the nature reserve. And then you can follow the rails into Wentworth. I'm sure that's where it's coming from. Her lige. Jamen, det er fint nok. Så er vi gået lige på toilettet. Åh, en teddybjørn. Hvad? Kan jeg ikke tage den med? Ja, nice. Dumme chair, jeg gider ikke her. Skal jeg have en teddybjørn? Before you go. What? Skulle du snakke med mig? Nå, whatever. Teddybjørn, jeg ved ikke hvad du skal hedde, men nu skal hedde... Bamse. Bamse kylling. Eller, det ved jeg ikke. Hvad skal du hedde? Hvad skal han hedde? Jeg mener, der er en anden våben her på et andet sted. Er det ikke det? Jeg mener, der er våben. Eller ikke våben, der er skud. Og jeg mener også, der er en lygte et eller andet sted her. Over. Jeg vil lige lægge lige dernede. Nope. Der er den. Kom her. Okay, der er den bare ikke. Nå, men så tager jeg bare lige ud. Jeg lægger lidt pænt og roligt der. Og så åbner vi. Nej. Så går vi ud. Nå. Åh, der var den. Yes, så går vi lige videre. Nå. Der. Se her. Nu skal du blive der. Så tager vi dig. Nej, dig. Så slår vi for dig. Se din tegning. Hvad ligner det? Mommy and Daddy. Står der. Det er mig. Så over huse. Så skal det stå der. Hvad står der? Holiday. Huse. What? Jeg ved ikke engang, hvad der står der. Det er en pædofil. Lol. Boing. Nå, hvad er det? Nå, men lad os tage afsted. Teddybjørn. Det er så uoriginalt, Teddybjørn. Fint skal du hedde. Hvad skal du hedde? Jeg ved ikke engang selv. Okay, hvad er det for? Nå ja. Så går vi bare sådan der. Kom ned, Teddybjørn. Okay, men så går vi det ikke den vej. Men så går vi sådan her. Fint. Nå, du bliver lige her. Og så tager vi lige dig. Rups. Hvor blev du af? Der. Sådan der. Så får vi op. Ups. What? Nu står du med at være fræk, ikke? Sådan der. Og så tager vi dig fremad. What? Sådan der. Woohoo! Sådan der. Og så går vi videre.
vil have en blad. Blad. Tag lige et bad her. Roligt spil. Det er ikke så meget shooter-spil, selvom jeg er pistolen. Men der kommer nogle lidt puzzles på et tidspunkt, hvor vi skal løse. Og det er ret fedt faktisk, må jeg selv sige. Ja, ja. Jeg mener... Nej, det gider jeg ikke. Der er mange secrets her, men jeg vil helst ikke vise dem alle sammen, så... Jeg tænker bare på at lave en speedrun. Det kunne man godt faktisk. Speedrun! Okay, Teddy Bjørn, vi skal lave en sygt speedrun. Der. Og så tager jeg lige... Herovre. Dejlig vejr. Okay, Teddy Bjørn. Tjek lige for mig. Kan du ikke lide det? Er der nogen? Måske! Hvad mener du måske? Inden så ser du ikke nogen. Okay, der var ikke nogen. Fint nok. Kom, Teddy Bjørn. Så er det egentlig secretsene for eksempel her. Så kan vi få masser af cola. Men så var det, at man kunne få med achievement, hvis man havde fået dem alle sammen. Oh, der er lidt derovre. Det kan vi godt se på. Ups. Ej, det var flere skud. Nice. Wait, what? Med en lys lige lampen. Oh, nice. Så får vi en gratis... Kan vi ikke tage fat i dig? Nå, lige meget. Kom så til, Bjørn. Nu skal vi videre. Er der nogen, der har hørt noget? Nå, whatever. Goddammit. Sådan der. Sådan der. Vi skal måske den her vej. Nej, det skal vi ikke. Den anden vej. Tror jeg. Afsnit eller offshift arrival et eller andet ting. Jeg kan lige tænke cola. Nej. Læg mærke til det her. Det er ret sjovt her. Så er der ikke mere strøm i den. Jamen, der var også ikke noget her. What? Det var ikke mig, der skød. Jeg var så bange. Nej, det var bare roligt, Det var ikke mod dig. Kan I se det? Se vi Teddy Bjørn. Kan du ikke lige skyde den i hovedet? Ah! Så fik den lige det, hvad den ville have. Så kunne du lære det. Lalalalalala. Og så går vi. Løber vi. Løb. Så, du bliver der og holder øje med, at der ikke kommer så mere. Nå, så skal vi have fat i en ny. Det der. Der er computer. Nå ja, så skal vi have fat i sådan en. Og så. Så, vil det ikke tænde nu? Hallo? Nå ja, det er fordi, vi skal tænde dem alle sammen. Hvor er din manér, hva'?
What? Hvor er dine veninder? Jeg er skuffet. Jeg er skuffet. Står noget i. Jamen, lad os gå videre. Ja, jeg er ligeglad. Så er det, vi løber. Hvad er det umuligt for dig? Kan vi åbne den på en eller anden måde? Nå, den vej. Ups. Kom så, Tændbjørn. Vi skal ud på eventyr. Så skal vi opad. Oh, hello, my friend! Så kunne du lade det. Oh, that's sexy. Wow. Jeg tror, du burde overveje at tage hen til... Vent lige lidt. Der kommer så op her. Oh shit. Tjernebjørn! Jeg er klar til at... forsvare dig. Jeg bliver der. Jeg er klar til at forsvare mig. No. Så døde du. Ah! Fuck! Ah! Kommer der flere? Kommer der flere? Okay, vi ser... Åh, det var en, jeg så en. What? Jeg skød, den skulle lige ud. Nej. Jeg så en mere. What? Jeg skød, den skulle... What? Nej! Hjælp! Teddybjørn, nej! Teddybjørn! Ej, åh! Teddybjørn! Yay! Så er vi tilbage igen. Hej, Teddybjørn. Okay, nu laver vi en ordentlig speedrun. Ikke så lækker. Du ser altså ikke så lækker ud igen, altså, til Bjørn. Du må passe på dine lyster. Pas på, men altså... Ej, jeg er skuffet. Så, nu gør vi det lige en gang til. Og den her gang til Bjørn, så gør vi det. Sådan så... Wow! Shit, man! Sådan der, og så gider vi ikke, mand. Ups. Hold nu op. Ved du hvad, jeg gider ikke? Hold... Dunk. Nå, så siger vi ikke. Løb. Op, sådan der. Og så, løb. Og så, kom så, tænker vi. Den kom ikke forbi. Så, nu må du vente og se på mig, hvis de dør. Er det ikke skønt? Hvad fanden laver du? Sådan ordentligt. Jeg tror, jeg har fundet en bug i spillet. Nå. Ja, jeg ved ikke, hvorfor den ser sådan ud der. Lad os gå igen. Okay, wiii. Så. Så går vi videre, du. Det skal nok blive spændende, mand. Hvad så, mand? Nej. Sådan der. Run. Så, løb. Og så hopper vi op. Til trætop. Er der noget herinde? Nej, men det var... I virkeligheden så kunne man faktisk godt undgå. Man, du er stærk! Men i virkeligheden så kunne man godt undgå, og så bare... Hvad er det for? Så kunne man godt undgå, at... skyde folk med det her resume. Eller sådan der. Væk med dig. Ja. Nu skal jeg lige være sikker på, at vi skal den her vej. Skal vi den her vej? Se, hvis det er til. Yes. Jumping around. Det var ikke så godt, det der. Hmm.
vi ankom her. Det er det, så. Hold nu op. Så er du står stille nu, nice. Eller du står nu. Så løber vi. Kom så, Teddy. Lige når vi gør noget, så skal vi gøre sådan her. Så. Jeg mener, at der også er mælk et eller andet sted, som vi kan få lim. Er det bare mig? Nu skal vi ned og ned i. Er du klar til det, Bjørn? Nu skal vi flippe afsted! Okay. Jeg troede lige, vi skulle falde ned. NU! No! Daddy, hvor er du henne? Daddy, Bjørn. Vi skal ikke derned, fordi det er bare giftigt. Så der, så går vi den der. Så der. Kan vi åbne den her? Nej, det skal vi ikke. Så går vi ned. Ind med dig. Den der. Seriøst, er det dig, der holder mig tilbage lige nu? Er I i himlen? Eller? Hvad skete der? Jeg tror lige, jeg mistede det.
ting ned igen, så det er fint. Så åbner den der. Så kan vi gå ind, kan vi ind? Jo. Speedrun. Så. Vi skal ikke derned. Vi skal ikke den vej, så sådan der. Ned med os. Så. Det minder mig om Mirror's Edge, det her faktisk. Hvis nogen af jer kan huske den bane der, hvor man skal løbe fra vagterne. Så minder det mig faktisk meget om det. Level der. Okay, så er det bare hardcore, parkour. Whoops. Ja. Damn, jeg er god. Ja, jeg er ligeglad. No. Wow, no. Døde jeg? No, jeg døde. Eller, jeg døde ikke. Are you awake yet? Whoa. I'm talking to you. Yes, you. Jeg tror, jeg vil kalde dig... idiot. Yeah, there we go. You feel alright? You sure? We would want you to get hurt again. Er jeg usynlig, eller hvad? Hvordan fanden har du fanget mig, når jeg er usynlig? Why is a fisherman all the way down okay. here? Okay. Owen, don't worry. Vil du være så skræmmet? Du ligner sådan far en Brian, where you got som rocker og sådan noget. You're quite the adventurer, aren't you? Whoa, we've been tracking your movements ever since you entered the facility. Too bad you wasted your time. Speaking of time, my shift ended half an hour ago. So make yourself comfortable. You'll be dead by tomorrow anyway. Ja, jeg skulle bare se så smart ud. Lol, det løb. What? Jeg vil ud herfra. It's me. Okay. Yeah, he's awake. Why couldn't he's not talking? Okay. Gaffetape, så er jeg fandme ingeniør. Hallo, stop nu. Så går vi videre. Okay, hvad for en vej skal vi?
tager lige en smule vej her. Whoops. Sådan. Ja. Måske. Jeg ved ikke, om vi er nået halvdelen af vejen. Det ved jeg ikke. Det er næsten halvdelen af vejen i hvert fald. Wow. Okay, der er ikke noget her. Så går vi bare videre. Nå, man skal ikke den vej. Så tager jeg bare den her. Og så tager vi en eller anden vej, jeg ligger der. Kan vi komme ud? Nå, det kan jeg ikke. Hey, min ven. Lige smadret. Wow. Okay. Der er virkelig mange døre i det her spil, og skal du for det? Snus. Hvad skal den være? Altså, som alle nok ved, så skal vi nok ikke gå ind til der vand der, når der er elektricitet. Den der pumpen. Men så smider jeg den. Jeg vil ikke tage os. Kan vi ikke tage den med os? Nå, det kan jeg ikke. Wow! Chok. Ja. Yeah. Som... Åh, ja. Jeg ved det godt nu. Skal jeg hoppe herop? Og så... Der. Og så... Skal jeg lige prøve at finde en måde op på. Op på. Sådan der. God damn, vi er smart, mand. Så døde du. Så forstyrrer du ikke mig mere. Hvad skal vi så? Eller er det bare mig, der er lidt derude? Nå, vi er nu blevet åben. What the hell?
prøve at se, om den tager. Det kunne den ikke. Det kunne den lære det, du. Hvor vi står nu. Stefan, I am running late. Can you put the keys back, please? I owe you a beer. Mate, Frank. Okay, let's get på, hvad for en Windows den her bruger. Den bruger sikkert XP, ligner det vist. Men ved du hvad? Det er noget, der kan vi se. Så går vi sådan der. Sådan der. Det er faktisk ret meget vildt. Vi er faktisk nået rimelig langt i den her historie. Det var også ret nice. Kan vi måske klappe på en eller anden hurtig tid? What? Nå, nu blev åbent, hvad det hedder. Ej, hvordan går det? Jeg håber, du har haft det godt. Åh, kæmpe skade. Hvad skal vi ikke have haft? Nå, der kommer en zombie sikkert der. Hallo? Jo, lås lige. Bare for en sikkerheds skyld. What? Hvad skete der? Nå, vi er lige ude på skrivebordet, eller man kan lige rundt. Hvad så nu? Hvor går vi nu? Wow, wow! Ah, så skal du fandme ikke gå mod mig. Nå, det er ikke den vej. Nå, men så går vi videre. Sådan der. Wow, chok. Vent, inden vi gør det. Lev! Og så løb, løb, løb. Jeg har skruet noget rimelig langt i det her spil. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal uploade det her i én video, eller om jeg skal uploade det i to parts eller sådan noget. Fordi jeg kommer til at gå rimelig hurtigt igennem det her spil. Jeg synes, hvad der er sket med den. Med ham. Wow, jeg tror lige, jeg var faldet ned der. Skidt, det skidt. Nu må jeg bare lære at leve med det. Jeg tror ikke, vi har brug for en lygte, for at være helt ærlig. Mest fordi, at man kan faktisk bare speede sig igennem det her. Der er det der Aqua Corporation ting der. Nope, ikke den vej. Hey, ned med dig sådan. Gå nu hjemme. Everybody left. Hey, can you get me out of here? There should be a key card somewhere, I think.
There might be one in the security office over there. Sådan der. Skal åbne den for dig, sku. Now open the door, quick. Lol. Står der. Liam Jones. You have no idea how long I've been in. Hvad skulle du have den? And my name is George Richmond. Wait, how did you get in here? No, it doesn't matter. We've got very little time. Follow me. We've got to get to the communications room and radio out. Come on. You do want to get out of here, right? Let's see if I still remember this. Ah, good. Oh, wait, can we do it? Oh, the range, perfect. We'll need something more powerful than that hammer of yours. We can practice one until we wait for the door. No, screw him, buddy. No, nima. Let's go over there. Og herinde, der er der masser af våben, du. Yes, sir. Nice. Okay, lad os prøve at tage skud. Wow, det var lidt for hurtigt, det der. Okay, ikke dårligt. Eller, ikke dårligt. Så kan vi se, om jeg skal være korten. Nej, what? Jeg røg med musen. What? Der står skyder den, og så dør den ikke. Eller så bliver ikke kramt. Men den kommer godt. Okay. Nå, nej. 16. Okay, fint nok. Se om vi kan slå det så. Great. Let's move on. Eller lige om vi gør det, så kan vi lige have noget. Sådan der. Så er jeg fuldstændig. Ja, ja, whatever. Hvor du skubbe mig? Du må ikke komme op. You've got the weapon. After you. Okay. Så går vi bare selv op. Lalalala. Faktisk vi allerede nået over halvvejs i det her. Det er faktisk rimelig snart mod enden, faktisk. Okay. Må indrømme, at jeg ikke gider vente, så det vi gør, det er sådan her. Nej, nej. Det gider ikke vente. Jeg gider ikke vente på. Wow, du er langsom, mand. Så langsom. Det er helt åndssvagt. Kom nu. Du er langsom. Vil du være? Let me check something. En med dig, mand. Okay, lad os se på hans fingertester. Han bruger sådan hacker skills. The generator is close to overheating. We need it to be stable to use the communications equipment. Ah, someone left themselves logged in upstairs. I can't do anything until their workstation is logged out. Can you go on up there and see if you can unlock it? You'll have to go up two floors. I'll meet you in the communications room. It's on the same floor. I'll meet you in the communications room. I can't do anything until the workstation is logged out. Can you go up there and see if you can unlock it? Nu skal vi lege læge. Hvad har du gjort til? Er det lavet til et forsvar? Eller? What? Fanden, det var det, jeg sagde. Wow, jeg er mærkelig i dag. Hvad er det med dig?
vil kalde dig for kikkert. Netop fordi du ikke er en kikkert, så er det netop det sjove ved det. Prøv at se kikkert. Vil du falde ned? Okay. Venter vi på den eller? Ja, okay. Wow. Så lang tid. Er du ikke enig? Okay, jeg tror ikke, jeg skal derind. Forkerte floor. Jeg vil gerne opad, tak. Jeg skal i kommunikationsrummet, så jeg tror ikke, jeg skal derind. Filthy? Sådan... Når du er sød, du er en lille kat. Did you meet your dad? Oh, det er faktisk ret nice. Den her solnedgang, det der. Det er lige noget, jeg havde taget faktisk. For længe siden. I really like the way you handled the manager today. You are a beast when you're angry. Whoa, okay. You're admirer. Okay, der er længe sådan noget hemmeligheder i gang med her, eller hvad? Umbart. Nå, jeg skal videre. Jeg tror ikke, jeg skal i toiletterne. Jo, godt da vente sådan noget. Vi skal... I kan se her allerede, for eksempel. Så kan vi få masser af sodavand. Why wait? What? Hvad er det med det? Wow. Hvad er det med det at gøre? Nå, der er ikke noget her. Hvorfor er den zoomet? Er det bare mig, der zoomer den ind? Sådan der. Nå, det var fordi jeg trykkede højklik. Ups. Hvad er det, der er sku? Måske. Ikke. Så lad mig tage en af til at sjove med. Goddammit, jeg har glemt lige at gøre noget. Åh, jeg også får en god påskeferie derude faktisk. Jeg har faktisk lige fået påskeferie nu, så... How to deal with unpredictable chemicals and compounds. Står der. Lead hazard engineer. Altså uanset hvad, så når man er ingeniør, så er man bare, sej. Ingen undtagelser. Okay, her kommer der en lille gåde faktisk. Fordi at vi skal finde ud af, hvad dit dyr hedder. Men... Den hedder Alex. Så det er det, vi skruer som kan password. Alex. Men det er sgu også lidt dumt, synes jeg, at de gør det så let for en. Blue screen efter det i et sekund. Hey, en mus. Can you hear me? Yeah. The power went out on your floor. I don't know if you can hear this, but the generator is stable now. I'll wait for you in the communications room. Just keep going.
You'll find it. Hvor er det nu, jeg skal hen? Den vej. What? Is der skudder ham hele tiden? Dør han ikke? What the hell? Det er altså ikke... Wow! Sweet! Oh. Jeg kan aldrig være for forsigtig. Sådan gør. Det sjovt faktisk, vi er rimelig snart i vakken mod enden nu. Eller... It should all work now. Hvordan filen teleporterede du derover? Kom nu, hurtigt. Lad os se, hvad skal vi så gå foran ham. Nå, lad os gå om. Lad os gå bare væk. I hope someone hears this. This is Professor George Richmond of the Ark West Testing and Research Facility. We are dealing with a localized outbreak and require immediate medical and military assistance. This is an automated message from ARC Corporation. Well, that's weird. There has been a safety breach. Mandatory curfew. Did they override the loop buffer? Please remain inside. I'll clear it, just be sure. Det lyder faktisk lidt som glæder sig til der. Som the message isn't coming from here. Auto-generator. I wonder where on earth it's coming from. Unless, no. But that was decommissioned. There's a very old satellite station on the other side of the island, but it hasn't been used since the 70s. It must be. Only that transmitter's powerful enough to jam the signal. We got no, to get there. Okay. Maybe through town. I think we can- We've got you to a corner! Open up! Quick! The ventilation shaft, go, now! Get to the satellite! This is our only chance. Go! Go! Jeg vil ikke forlade dig. Åh, det var ikke så godt. Rest in peace, gamle mand. Jeg håber, du har haft et godt liv. Jeg forstår ikke, hvorfor at de vil skyde ham. Fordi der er jo sådan en kæmpe zombie-apocalypse den ø der. Så problemet er nok måske, at de gerne vil skjule det for folk. Så derfor så er det, at de slår bare alle ihjel derovre. Men ja, nu er det op til mig at bruge råd på det. Men det var sådan en hurtig let's play, så jeg håber, I kunne lide den her let's play også. Der var ikke så meget sådan spænding i det, men alligevel. Der var sådan, det var i hvert fald en fin hurtig video. Og det var en fin hurtig spil, man kunne spille. Oh yes, sådan. Så går vi videre. Kom nu. Det står skud eller hvad? Okay, gem. Oh my god. Okay, jeg gemmer lige gang med. Okay. I det mindste så gemte jeg. Så at jeg kan komme tilbage igen. Jeg skulle måske ikke have gemt der. Okay, nu tager jeg mig lige sammen her.
Okay, sure. Sure, sure. Det var sygt, ikke? Jeg kunne ikke skrue. Eller jeg kunne ikke leve. Jeg kunne stoppe. Så. Den er død skridt. Simon, det giver mig lige, just in case. Ups. Han må meget lade lægge det. Hey. Well. Jeg håber, du har haft et godt liv. Nu skal I se noget sjovt i det her. Så det, vi skal gøre, det er at... Nej, jeg vil gerne... Skal lige lave noget trickshot her. Slammer. What? Okay. Nå, men så tager jeg bare en ny. Vi kan lave trickshot. Doom. Trickshots. Like a boss. Så, ned med os. What? Hey, du må leve. Du må leve. Tak. Jeg giver mig lige. Så. Så løber vi. Men vi er faktisk rigtig tæt på enden. Og jeg håber, I kunne lide det her spil, faktisk. Det var været mega nice. Ved du hvad? Ja. Ja, for mig.
sjovt at de kommer efter mig nu, men det kommer de ikke, de kommer ikke til at fange mig. Nej. Okay, det lagger mega meget lige pludselig. For en vej der vi skal. Nå, jeg skulle ikke den vej, hvad laver jeg? Sniper, man. Op med dig. Skal vi ikke den vej? Nu må det ikke. Hvorfor lægger det så meget? Det er helt sindssygt. Nu er det vandpartiklerne, de går bare mok lige nu. Som om du kommer nogensinde til at kunne skyde efter mig for den afstand der. Nå ja, nu kan jeg huske hvor vi skal hen. Dumme mig. Jeg skal nemlig her henad. Hvis den så gider at løbe ordentligt, kom on. Det var så en strength akt 1. Jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber, at... wow, kan man holde musen over? Nice. Det var for lidt steam. Bruger. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber, at... hvad er det, du hedder? Ja, at I har haft det mega fedt med at se den her hurtige let's play, jeg lavede. Det er faktisk ret sjovt, man kan trykke på deres... på hjemmesiden eller sådan noget. Så jeg synes, I burde tjekke dem ud i hvert fald. I hvert fald en rigtig fed mod, det her. Og igen, der kommer længe ned i beskrivelsen til spillet her, så vi kan spille hurtigt igennem. Wow, William Freeman. Det der er ikke. Jeg tror, det er Gordon Freemans bror. Yes. Ej. Hun er Katie Edwards. Det er nok hende, der har snakket ud. Det er hende, der nok lavet sådan en snakket ud på et tidspunkt. Translators. Det er Steam Translator Server. Jeg tror ikke, den er blevet... Den er blevet oversat til dansk. Nå. Men ja. Jeg vil bare lade credits køre igennem, og så sige rigtig mange tak for, at I har set med. Og ja. Sig jeres mening omkring det her. Og vi ses til næste gang.